nu vil du sikkert gerne vide, hvad det er for noget med det der slutseddel. Med en slutseddel menes der egentlig en købskontrakt eller en købsaftale. En købsaftale er det dokument, hvor køber og sælger aftaler overdragelsen af en fast ejendom. Derudover er det godt at have styr på sådan noget som tinglysning, skøde, advokatforbehold osv. Jeg hedder Søren Vasegaard Andreasen, og jeg er advokat.